Så, drenge, så er vi klar til at skyde festen i gang. Jamen altså, halvanden øl til hver. Tror du, jeg fucker med dig? Fuck! Kasper, du skal pække derovre. Nej, Christian. Nej, se mig dybt ind i øjnene. Nej. Jeg er ikke fuld. Jo, den busk skal have planeklipperen på sig. Det er altså en dude. Så er vi ude i noget svær fægtning. Hey, prøv lige at se den her flotte nye telefon, jeg har fået. Har du sådan en? Tror jeg ikke. Jeg har to. Jeg er en til mit side bitches, og så alle andre. Så er der bare mig, der har en Garfield-trøje. Stik den. Jeg skal fucking give dig din side hose. Åh, oh, hey, hey, hold hey. Oh, hey, hey. Hvorfor så du dog se det? Well, there's always Uncle Ragnar. Hvem fuck sagde det? Haha, me. Oh, shit. Well, all you have to do is knock on her door. Make sure it's the right address, though. And if she doesn't answer, well, your tiny dick might be the problem. Jakob blevet af the building. Jeg kravler lige op af rutsjebanen. Hold dig lige, ikke? Åh, for fanden. Hold op, dit skrot. Holy fuck. Skrot, brille! That was crazy. Der er altid lige plads til en øl mere. Oh shit. Fucking fliser. Oh nej. Kasper. Det var en øl mere. Bare nogen kunne låne dig lidt flere penge, hva'? talking about the cash. Can I borrow some more? No, mate. You already owe me 5,000. What the fuck do I owe you 5,000 for? Mate, you can't remember. Oh. It sounds to me like you've been smoking crack and stuff. Fanden, det var en slem dreng i dag! Nej! Luk mig ud! Luk mig ud! I'm here. Oh shit. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber, I har holdt kæft. Jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så smid endelig videoen et like. Og del den med jeres bedste mor. Du skal fandme ikke røre ved mig. Og så husk at abonnere for flere videoer i fremtiden. Ja, så skal der drikkes. Ja. Stort tak til Kasper og Jakob og... Goodbye. Ja, Ravner dernede. Hvis I vil se behind the scenes, så kommer Jakob til at uploade dem. Han har også filmet, da vi var i England. Dem kan I også tjekke ud. Jeg lægger et link til det nede i beskrivelsen. Tak for denne gang, drenge og piger. Fuck you and your fidget spinners. Kan der drikke?